hedder Daniel, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver stempelkatten til en person. I dag vil jeg vise en lidt anderledes måde at lave stempelkatten på, som gør, at du får mest mulighed ud af den kaffe, du bruger. Det, der er så lækkert ved stempelkatten, det er, at den er super let at bruge og hurtig, og kræver ikke ret meget forberedelse og rengøring som sådan. Når du laver kaffe på stempelkanden, vil du rigtig, rigtig gerne have en rimelig grov maling af dine bønner, da kaffen er i kontakt med vandet over længere tid ad gangen. Så får du ikke overekstrahere din færdigbrygget kaffe. Er det en rigtig god idé at have en grov maling, som man kan se her. Konsistensen må meget gerne minde om groft bordsalt. Det første du vil gøre, er at finde en vægt. Lad os se at kanden på. Nulstil vægten. Og vej 21 gram af til en stempelkan 1 kops. Vægten skal du ikke bruge mere. Kan du lægge til side. Sørg lige for, at kaffen ligger nogenlunde jævnt. Og så skal du bruge dit varme vand. Og det hælder du bare på. Og sørg for at få vædet alle bønnerne, så vidt som muligt. Sådan. Så tager du en teske, hvad du nu har. Lige rør et par gange rundt i kaffen, for at sørge for, at der kommer lidt cirkulation. Så skal kaffen have lov at stå og trække i 3-3,5 minutter. Jeg vælger at give den 3 minutter, og så skal kaffen bare have lov til at stå og passe sig selv. Godt. Kigger man på kaffen nu, vil man kunne se en lys, en lidt mørkebrun overflade af creme, og så vil du kunne se bønnerne også. Det du vil gøre, det er at bryde skorpen af kaffe, der har lagt sig på toppen. Tag en ske ned i midten, bryder skorpen, så får du brudt hele skorpen. Så skal kaffen lige have lov til at stå og vente i et minuts tid mere. Og så er det bare at vente. Så har kaffen trukket et minut. Når du kigger på kaffen nu, vil du kunne se, at den er helt lys i toppen af crema. Crema ser flot ud, men smager forfærdeligt. Det er rigtig, rigtig bittert. Så det vil vi egentlig gerne have fjernet. Du tager 2 skeer. Så laver du det, der kaldes at skimme kaffen. Og så fjerner du cremaen og de resterende bønner, der ligger i toppen. Og det gør du et par gange, til du har fået fjernet bønner og creme. Så tager du dit stempel, placerer det, og så er det sådan set bare at stemple kaffen. Stille og roligt. Og der er cirka til 2 små kopper, en stor kop i sådan en stempelkande her. Så er det egentlig bare smag på den. Skål! Ja. En lækker kop stempelkandekaffe. Tak fordi I gad at kigge med. Farvel og tak.